Så i bund og grund, jeg vil lige prøve at lave det igen. Det her er en anden video. Hey, like, subscribe. Jeg er bare glad for at poste. Lad mig lige hygge mig lidt. Den er bedre. Nej. Okay, den der, for den er så smager dårlig. Hvis jeg sammenligner. Det er ikke blanding, det er sådan, det vil jeg sammenligne. Den er sgu bedst. Den smager. Okay, den der er bedre til den der. Ja, de to er gode sammen. Det skal man huske. Hvis I købte dem, så køber de her to sammen. Ah, de der to, de kan tage lidt til hinanden, ikke så? Køb dem sammen, men også køb en til. Og ikke den der. Den er en anden. Så er der ikke for meget frugt. Måske en hvid. Ja, en hvid. Jeg er nede med. Og måske måske. Og vi skal også have lidt surhed for de begge to. Den er frisk, den sidder, så lad os have lidt surhed, ja. En ribber skal man have, jeg er sold. Ah, jeg sold nok. Man kan stadig ikke sold. Ah, fuck. Jeg planlægger også. Fuck, hvad det hedder. En kostkvaliteter. Okay. Godt. Ja. Jeg har en idé. Den der, var en mixty, var en hvid. Og den er sold. Ja. Det vil jeg sige. Nej. Den der. Den går vel okay, men. For mig sukker der. Det er fyldt med sukker. Altså, det går godt, der er stadigvæk, som jeg vil sige. Den er sukker fri, den er sukker fri. Jeg ved ikke, hvordan den smager egentlig, men den der ultra vand med watermelon kunne godt være god til det. Ja, det vil jeg sige, det vil gøre det helt bedre. Det vil være perfekt. Og så kan man godt have den der med. Bum færdig. Hej.